Johan Lillemor, Johan. Adrian Majør, Johan Sredeberg. Fire Johan over 5, Trine Beyer-Lewins, and fire. Et bonuskast til Adrian Majør. I'm here to do it. Tears on camera.
Hvis de to mennesker, der klappede, de kunne klappe takt, så ville det være rigtig godt. Thank you.
Du sætter alle tre straffe sikkert, og du har kontrol på en. Og reducerer det til 63-85, der mangler 3 minutter.
Det er nogle, de kan jo ikke meget for at vise sig faktisk ind i det. Tak for det, Lina. Det er Lina på vejskilt. Karin, Sofie, vil du rette sig til, du har sin øjne på dagen. Kom nu, hvis du har givet din skat i den sidste 20 sekunder. Du har givet nummer 15, Annika Jacobsen, det var en af 4 på. Sådan, første